Du er et menneske, og derfor har du rettigheder. Uanset hvor du er født, hvor gammel du er, om du er mand eller kvinde, ung eller gammel, rig eller fattig, har du krav på, at staten skal respektere, beskytte og opfylde dine menneskerettigheder. For menneskerettighederne er universelle, det vil sige, de gælder for alle mennesker. De er alle vigtige, og de kan ikke tages fra dig. Trods disse grundlæggende principper er menneskerettighederne ikke skåret i sten. De fortolkes i den aktuelle virkelighed og vil derfor udvikle sig i takt med, at verden ændrer sig. Når vi taler om menneskerettigheder, er du som individ rettighedshaver over for staten, som til gengæld er ansvarshaver. En vigtig opgave for civilsamfundsorganisationerne er at repræsentere de grupper i samfundet, der er mest udsatte, og arbejde for, at deres rettigheder bliver opfyldt. Og de nationale menneskerettighedsinstitutioner, som f.eks. Institut for Menneskerettigheder, arbejder gennem dialog og samarbejde med civilsamfund og stat på at fremme og beskytte menneskerettighederne. Det første internationale menneskerettighedsdokument, der direkte omtaler menneskerettigheder, var FN's Verdenserklæring om menneskerettigheder fra 1948. Verdenserklæringen var et signal om, at ethvert menneske har krav på grundlæggende friheder og rettigheder samt beskyttelse mod overgreb. Men gode hensigter er ikke nok. Der skal lovgivning til for at sikre, at menneskerettighederne også bliver beskyttet. Derfor har FN vedtaget 9 kernekonventioner om menneskerettigheder, som er juridisk bindende. Blandt de 9 kernekonventioner er konventionen om civile og politiske rettigheder, som for eksempel omfatter ytringsfrihed og retten til retfærdig rettergang. Konventionen om økonomiske, sociale og kulturelle rettigheder, som for eksempel omfatter retten til sundhed og retten til uddannelse. For alle konventionerne gælder det, at de kun kan opfyldes ved at sikre ligebehandling og forbud mod diskrimination. Du kan for eksempel ikke sikre retten til uddannelse, hvis der er nogle grupper, der ikke har adgang til undervisningen. Når et land ratificerer en konvention, betyder det, at staten forpligter sig til at efterleve konventionen i den nationale lovgivning og praksis. Det er derfor kun de konventioner, landet har ratificeret, som det kan holdes op på. Danmark har for eksempel ikke ratificeret migrantarbejderkonventionen, og USA har ikke ratificeret børnekonventionen. Hvilke konventioner og traktater Danmark vælger at tilslutte sig, er bestemt af regeringen og Folketinget. Det har de kompetence til ifølge grundloven. De fleste konventioner har tilknyttet en komité i Genève, som består af uafhængige eksperter fra hele verden. En af deres opgaver er at overvåge, om de enkelte lande gør konventionerne til virkelighed. Det sker ved, at staten med et bestemt tidsmellemrum indsender en rapport til komiteen, der beskriver, hvordan konventionen er implementeret. Derudover kan NGO'er og andre fra civilsamfundet og den nationale menneskerettighedsinstitution indsende deres rapporter, kaldet parallelrapporter, som peger på, hvor der eventuelt findes ømme punkter, som bedømmelseskomiteen bør se nærmere på. Statens rapport bliver derefter eksamineret, hvilket betyder, at repræsentanter fra det pågældende land tager til Genève for at diskutere rapporten med komiteen, der overvåger konventionen. Herefter udarbejder komiteen en liste med anbefalinger til, hvordan staten kan forbedre og fremme de menneskerettigheder, der er omfattet af konventionen. Udover eksaminationerne under de enkelte komitéer, sker der også hver 4 år en såkaldt universel periodisk bedømmelse. Her eksaminerer alle FN's medlemsstater på skift hinanden og kommer med anbefalinger. De fleste menneskerettigheder er ikke absolutte. Hver dag foretager staten lovlige indgreb i individers menneskerettigheder. Det sker for eksempel, når man sætter mennesker i fængsel og gør indgreb i deres ret til frihed. Derfor afvejes de forskellige hensyn, hver gang der er rettigheder, der er i modstrid med hinanden. Nogle rettigheder, især på de økonomiske og sociale områder, kræver omfattende ressourcer og foranstaltninger for at kunne opfyldes. Her må staten fremadrettet og gradvist sikre den fulde opfyldelse af rettigheden. Det kan for eksempel være løbende at arbejde for et højt uddannelses- og sundhedsniveau. Det kaldes for progressiv realisering.
Udover FN's internationale menneskerettighedssystem med dets konventioner og tilhørende komitéer, finder vi også menneskerettighederne formuleret andre steder. Menneskerettigheder indgår i EU-traktaten og er beskrevet i det såkaldte EU-charter. Desuden findes der regionale menneskerettighedssystemer for Afrika, Amerika og Europa. Det regionale system for Europa er Europarådet, som i 1950 vedtog den europæiske menneskerettighedskonvention. Samtidig oprettede man også den europæiske menneskerettighedsdomstol, hvor medlemsstaternes borgere kan rejse sager, hvis de oplever, at deres menneskerettigheder er krænket. Den europæiske menneskerettighedskonvention har stor betydning for Danmark, da den som det eneste menneskeretslige dokument er inkorporeret i dansk lovgivning. Det betyder, at de danske domstole har pligt til at håndhæve den, og de skal følge Menneskerettighedsdomstolens fortolkning af konventionen. Grundloven beskytter også en række menneskerettigheder, f.eks. personlig frihed, ytringsfrihed og ejendomsret. De internationale menneskerettigheder kan have en vis betydning for fortolkningen af grundlovens bestemmelser, uden de dog kan siges at være det samme. Udover at menneskerettigheder er jura og udtryk for nogle værdier, er de også tæt forbundet med politik. Rettigheder påvirker og påvirkes af politiske beslutninger og prioriteringer. Når Danmark kommer hjem fra Genève, vil det ofte være med anbefalinger til lovmæssige eller politiske reformer. Hvordan staten lever op til sine menneskeretlige forpligtelser, er dog op til staten selv. Det vil sige, at den skal ikke gøre det på en bestemt måde, bare den gør det. For når menneskerettighederne respekteres, beskyttes og opfyldes, sikres det enkelte menneske et værdigt liv uden overgreb og diskrimination. Uanset hvem det er og hvor det er.